Hej, og ja, jeg tænkte nu, at min tur til at lave en video til jer, og det er fordi, jeg har fået Crossmaster hjem, små 12 styks figurer. Jeg kan ikke gøre det normalt som Finn, men når jeg bestiller noget tåbeligt nørdet ting hjem, fordi jeg altid ved, hvad jeg får. Men det ved jeg ikke den her gang, så denne gang vil jeg prøve sådan lige hurtigt filme hjemme, hvad det er, jeg åbner, hvad jeg får. Og vi kan bare lige starte med at se en figur. Og ja, det er 12 forskellige, og jeg ved ikke, hvad der er i dem, fordi at det er sådan noget random pis, man er gået over til. Det var bedre det gamle. Og skal vi have åben her. Og jeg tror ikke, I skal udsættes for alle 12 figurer, der kan I få til sidst, hvad jeg får. Men den første, jeg får, er en sådan en kannibal, er det sådan set. Der er en lille træ med, og et kort til ham. Man kan se hans stats og evner. Og ja, og så er der så sådan en lille folder med, hvor man kan se det forskellige, man ellers skal få. Og her kan man så se alt dem der er, man kan få i den her sæson. Men jeg prøver lige at jeg åbner de andre, og så får I hurtigt se, så tager jeg nogle enkelte billeder bagefter. Så vi prøver. Og jeg er så heldig at få en guldbasos, endnu en kannibal. Og det der gør dem specielt, det er at deres kort er det der et foilkart. Det er lidt svært at se, men det glimter. Det er ret morsomt. Det er sådan, ikke fordi det gør noget sammen. Udover shiny. Det tredje jeg får, det er en drage. Hans kort. Det der. Det er pakket videre. Den fjerde jeg har fået, det er altså ham her. Endnu en drage. Og hans kort ser sådan ud. Og den er bedre at se. Det man så skal mærke til, alle fire jeg har fået indtil videre, de har kun hvid navn, ikke gul navn. Det gør, at de er bare ganske almindelige common. Så der skulle være nogle rares blandt de her prøveløbenpakker. Vi arbejder videre. Ja, jeg fik... det ved jeg ikke, om det er åndssvagt, men jeg havde fået Moon. Moon er en abe. Også en af kandibalfolkene. Wildens. Han er sjælden, og han er svær at få fat på. Hvilket man også skal se her på hans navn. Kan I se, nu holder jeg lige fingeren over det. Se, det er med guldskrift. Og det gør, at han er rare. Og det var en af dem, jeg bare gerne ville have. Det er bare fantastisk. Og den sjette figur, jeg har fået, det er den kvindelige drage. Det er nok den, jeg synes i tredje sæson er den grimmeste af alle figurerne. Sådan er det, man kan ikke synes om mand, som vi ser her, så ser hun særligt sejlet. Men hun er rimelig okay stats. Så indtil videre 3 drager og 3 wilds, så jeg håber på at få nogle af piraterne også. Der er en enkelt pirat, jeg er ret meget hooked på at få, så jeg håber. Det her, det er jo fantastisk. Jeg har fået Odami, som er ham, der egentlig skaber en ret vigtig karakter i filmen. Han har også guldnavn. Fantastisk. Og han er så bare med en sort base også. Men det er ham. Han ser sådan her. En troldmand, der laver vilde, fede potions. Yes. Indtil videre er det en god pakke, jeg har fået. Men jeg har kun 5 tilbage. Ingen Undeads pirater endnu. Endelig. Undead pirat. Og hans navn er Haswanam. Og ja, fordi han har kun en arm. Og måske lige se. Ja, Undead pirate. Ja, nice. Det er nice. Og til ham var der sådan her med. De er ret fede. Og endnu en wild. Og med shiny glimmer. Lige med at han er guldbase. Nice. Han ser sådan her ud. Endnu en kannibal.
Nice. Og jeg har fået en Minotaur. Det er ret sejt. Dem er der kun 2 af i 3. sæson. Og han er en rare også. Så er det scroll. Og den anden Minotaur. Så nu har jeg begge 2 i 3. sæson. Det er ikke sådan. De ligner meget hinanden, men det er bedre. Det blev sådan endnu en kandidat, så jeg tror, jeg mangler 1 kandidat. Han ser sådan her ud. Der. Og en skors her. Men det gør jo så, at jeg mangler nogle stykker. Jeg prøver lidt på serien. Og jeg lige prøver at tegne, når jeg mangler. Det er lidt svært at se. Men dem jeg sort, det er dem jeg har nu fået i dag. De nederste 3 kan man først få senere. Og yes, man kan se, så mangler 4. Og dem har jeg 2 muligheder. Enten med at købe endnu en kasse med 12 figurer i og håbe på, at det er med dem i. Eller jeg køber den online. Så det har jeg ikke helt besluttet mig, hvad jeg gør nu. Nogle gange vil jeg godt have dobbelt af. Fordi de kan bruges til nogle taktikker, men måske også lidt dyrt at gøre det. Det koster ikke mange penge. Men det var det. Peace.